Jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. I dag skal jeg vise jer, hvordan vi laver sommerens skønneste nederdel. I kan nok huske, hvor dejligt varmt det var sidste år, og der er ikke noget bedre end at have sådan en dejlig luftig nederdel på. Denne her er meget enkel, både for forskellige størrelser og forskellige længder. Og så det sjove er, det er, at vi laver den stort set udelukkende på overlockeren. Og vi skal bruge denne her, som er en rynkefod. Den kan du montere på din Faf og Husqvarna overlocker. Den findes til de forskellige modeller, og den er faktisk ret sjov at bruge. Lad os prøve at se. Det, jeg har valgt af materiale, det er piskesmæld. God gammeldags piskesmæld, som er en viskose, som er sådan let krabbet. Og den er perfekt til rynker. Så har jeg klippet nogle baner, og afhængig af, hvor langt man vil have nederdelen, mellem 25 og 30 cm af hver bane. Øverste bane består af én stofbredde, anden bane har to stofbredder, og tredje bane har fire stofbredder. Stoffet er cirka mellem 135 og 140 cm bredt. Så man klipper bare et hak og rykker strimlerne, så de er trådlige. Det er vigtigt, at man får dem lavet trådlige. Jeg sidder her ved min Faf Hobbylock 2,5, og den er trådet til almindelig 4-trådet sammensyning og med almindelig trykfod på. For det første vi skal, det er at have syet alle de her baner sammen på den lille korte led. Så den nederste bane skal have 4 baner syet sammen, mellem banen 2 baner syet sammen, og den øverste bane er der ikke noget, der skal syes sammen. Så det starter vi lige med at få lavet de små sømme. Og det er bare lige de to lag her. Her er lige noget ægkant, så det sørger jeg lige for at få skåret af her. Sådan her en lille fin firetrådet sammensyning. Vi tjekker lige, den ligger helt perfekt her. Så alle banerne bliver syet sammen, så vi har 3 lange strimler. Vi arbejder altså med en flad nederdel. Den skal ikke syes sammen til en ring. Det er vigtigt. Det er meget nemmere at arbejde med, at den er flad. Så det var sammensyningen af alle banerne. Og så skal vi have monteret vores rynkefod. Så er vi klar til at montere vores rynkefod. Den ser sådan her ud. Den har en klemme her nedenunder og en skrue her, hvor vi kan justere, hvor bredt sømmen skal være, vi skal rynke. Og jeg løfter min trykfod, og her på bagsiden sidder der jo en rød knap. Bruger jeg lige den anden hånd her, så I kan se, hvad der sker. Den udløser trykfoden, og så trækker jeg den her bagud. Og så skal vi have den nye trykfod ind under. Så skal vi have den nye trykfod ind under, og det her er jo sådan en fjeder. Det kan godt være, at man lige er nødt til at skal have fat i den. Man kan også trykke nedad på trykfodsløfteren, så løfter vi ekstra højt. Sådan her. Og den skal sådan lige møffles ind på plads. Og når vi så har den over akslen, den skal sidde på, så skal vi trykke på den røde knap igen, så falder den helt på plads. Jeg har stadigvæk 2 nåle på og 4 trådet overlock. Det, der afgør for, om det rynker, det er for eksempel differentialen. Differentialen, der sidder herom, der styrer transporten. Der skal vi have maskinen til at putte meget mere stof ind, så det nederste lag bliver rynket. Jeg løsner også på mit trykfodstryk, fordi tingene skal ikke mases for hårdt sammen. Der skal være ligesom plads til, at rynkerne kan komme ind under det lag, der ikke skal rynkes. Så trykfodstrykket, den kommer helt ned på 1. Og jeg har stadigvæk min sømvælger stående på A, fordi det er jo en 4-trådet overlock, vi syr sammen med. Stinglængden stiller jeg op, og det er her, man sådan kan justere lidt på, hvor mange rynker der skal være. Så nu vil jeg lige lave en prøve for at se, om jeg skal have stinglængden højere op. Det vi har klippet nederdelen, der har vi jo regnet med, at den skal rynke dobbelt op. Altså flæserne skal rynkes ind til det halve mål. Så når jeg laver en prøve, så har jeg lige et stykke her, og skal vi se her. Så prøven I laver, der skal I altså have et stykke, som er dobbelt så langt.
Her er et stykke, der måler cirka 33 cm, og det her måler så cirka 66 cm. Så altså det, der skal være flæse, skal være dobbelt så langt som det, der skal syes på. Det største stykke, det skal ligge nederst. Det skal helt ind under trykfoden, altså ind under denne her sølvplade. Og jeg lægger det helt ind til nålen, sådan der. Og så det stykke, der ikke skal rynkes, det skal ind imellem sølvpladen og det øverste af trykfoden her. Og igen, jeg skubber det så langt hen til nålen som muligt. Så nu har vi altså to lag inde, og det nederste lag bliver rynket, og det øverste lag bliver glat. Og så kører vi lige så stille. Og det jeg så skal sørge for, det er, at det her kan få lov at løbe frit. Så jeg laver den bevægelse her, at jeg tager en god portion stof op, sådan her. Jeg må ikke bare lade det hænge tungt ned, for så skal maskinen arbejde for meget i at trække stoffet op. Så lige tage fat i en god portion, og så ligesom lægge låg på med det stof her, så den har masser af stoffer at æde af rynketrykfoden. Og så sørger jeg for at skubbe stoffet så langt over til højre som muligt. Vi har ikke nogen pasmærker, vi skal holde styr på. Og se, det går stærkt med, den æder det rynk ind, som jeg ligger op til her. Så det her var prøven. Nu skal vi se, hvor meget den har rynket. Det ser rigtig fornuftigt ud. Fin og ensartet, jævn rynk. Og jeg har en lille smule overskud. Det forventer jeg også. Jeg har klippet de her baner ekstra lange. Det gør ikke så meget, om der hænger et stykke foruden. Fordi til sidst skal vi samle nederdelen herned igennem. Så nu har vi styr på, at rynkerne de ligger pænt fordelt. Hvis jeg ville have haft flere rynker, så skulle jeg have øget min stinglængde. Hvis jeg synes, det havde rynket for meget, så skulle jeg sætte stinglængden ned. Så det, der påvirker rynkerne, det er stinglængden. Det er differentialen. Og det er trykfodstrykket. Så når I sidder og arbejder med prøverne, så er det altså differentiale, trykfodstryk og stinglængde heromme på siden, I skal arbejde med. Nu er jeg klar til at tage det øverste fra nederdelen, den allerøverste bane, og sy på den første flæse. Og jeg skubber flæsen helt hen til nålene. Og så har jeg her mit bærestykke. Og den skal så ind i midten her. Så langt hen til nålen, I kan komme. Sådan der. Så det her er det øverste stykke, og det her er det nummer 2 flæse. Og så starter vi lige op her. Sådan, nu har den fat. Og så igen, god portion flæse her, og så en lige glat linje her med det øverste stykke. Og så er det ellers bare tålmodigt og alligevel bare derudad, fordi der er jo faktisk mange meter stof, der bliver rynket sammen nu. Så hele tiden sørger for, at de to lag følges ad ind under trykfoden. Og så hele tiden fodre med masser af flæse. Så har vi fået rynket den første flæse på, og det er så samme procedure for den nederste flæse. Så en god lang tur igen. For lige at sikre min søm, fordi der bliver rynket så meget stof, så kan den godt skride en lille smule ud, så vil jeg lige sy en lige stikning, for at være sikker på at have fat i alle lag. Også fordi det her piskesmæld er så løs vævet, at det skulle nødig skride ud, når nederdelen bliver vasket. Så jeg syr lige en lige søm med rynkerne nedad her. Helt almindelig lige udsyning med stinglængde 2,5.
Og jeg lader bare lige trykfodskanten følge overlocken, så jeg lige får fat et par millimeter længere inde. Og når rynkerne er nedad, så hjælper ens transportør med at flytte rynkerne, så ikke de bliver ligesom skubbet til læg. Så de får lov at ligge lige så fint, som de er blevet placeret af rynketrykfoden. Og når jeg så har lavet min stikning for lige at give et ekstra hold på sømmen, så laver jeg en pyntestikning på den glatte del, altså op på den del, der ikke er rynket. Og det er simpelthen lige for at lægge sømmen ned, og så får vi ekstra hold på vores rynker. Så har vi fået rynket 3 etager, og nu er det så, at vi lige skal have klippet til. Så det er simpelthen bare lige at følge trådretningen ned, hele vejen ned igennem alle flæserne her, så vi kan få lavet den sidesøm. Nu har vi en fin, flad nederdel med 3 etager. Og mens vi har rynkefoden på, så er det smart lige at køre en tur heroppe i den øverste kant, hvor vi skal have elastikken sat på. Men man kan jo også bruge rynkefoden, hvor den bare rynker i et lag alene. Så jeg sætter simpelthen bare det øverste af nederdelen allernederst ind under trykfoden. Og så kører vi her, så det både bliver en kantlok, men også bliver rynker. Og jeg sætter lige differentialen lidt ned, for jeg kan mærke, at stoffet er på vej til at kravle ud af maskinen. Sådan der, så får vi den ind her. Og det er simpelthen bare en røg, som lige skal hjælpe til at holde stoffet ind til min elastik, så jeg ikke skal strække elastikken så meget ud. Og samtidig får man den øverste kant lukket. Fordi så har jeg lige nogle tråde, jeg kan finjustere mine rynker i. Se, den har lavet et let, jævn rynk hele vejen. Men vi kan gå ind og fange vores højre nåletråd, altså den, der ligger inderst. Hvis jeg fanger den tråd, så er det en super god rynketråd at lave flere rynker. På den måde kan vi justere det ind, så det kommer til at passe fint til stikken. Så er vi færdige med at bruge vores rynkefod, og vi skal have syet vores sidesøm sammen. På den lange led her. Sådan her. Så vi tager og piller rynkefoden af. Op med trykfoden. Tryk på den røde knap. Og hvis den sidder lidt fast, husk, I kan trykke nedad på trykfodsløfteren. Så løfter man trykfoden ekstra højt og ind med den almindelige trykfod. Og den skal lige have et klik på den røde knap. Bum, så falder den helt på plads. Så skal vi have differentialen ned og være almindelig. Det er omkring 1,0. Vi skal have stinglængden ned på omkring 2,5. Og trykfodstrykket på 3. Så er vi tilbage til normale indstillingerne. Og så syr vi den her søm sammen, som bliver vores eneste søm ned på langs af nederdelen. Sømmen syet hernede langs med alle flæserne. Og nu har vi sørme noget, der er ved at ligne en nederdel. Så skal vi have nederdelen lagt op. Og det klarer overlukkeren også. Og i det her piskesmeltstof, der er det genialt at bruge en rullesøm. Så jeg starter igen lige med min dejlige prøvestykke her for at lave en test. Når vi skal stille FAF Hobbylock 2,5 om til rullesøm,
Så skal vi have taget en nål ud, og det er den venstre nål, vi tager ud. Den kom der. Væk med den venstre nål. Vi skal have stingtungen. Det er den, der ligger herinde. Hvis I kan se den, der bevæger sig derinde, det er stingtungen. Den skal hen på R. Sjovt nok passer det med rullesøm. Og heromme på sømvælgeren, der skal vi have den sat på C. Og nu siger jeg bare, at vi skal sætte den på C. Men det kan I jo rent faktisk... Ej, I må ikke kigge det her. Det kan I faktisk se herinde. C'eren her er den der rullesøm, man kan se... at overgribertråden, det er den røde, den er både på forsiden og på bagsiden, den ruller med rundt om sømmen. Så C'eren, det er rullesøm. Så skal vi have sat stinglængden ned, helt ned på 1. Og differentialen skal blive stående på 1, hvor den er. Og så laver jeg lige altid en test. Den tråd. Og det, der er vigtigt at se på testen, det er, at vi har ikke nogen små travler, der tjavser ud. Hvis I har det, så er det for lidt stof, der ruller rundt inde i rullesømmen. Så skal I sætte skærebredden op. Skærebredden har vi her. Her flytter vi jo kniven frem og tilbage. Så hvis det ikke der er nok stof inde i rullesømmen, så vil tjavserne stå og stridt ud den vej. Men her har vi en skærebredde på omkring 6,5. Og det vil sige, at der er nok stof til, at tjavserne de ligger på denne her side. Og det er jo netop meningen. Så en fin, tæt rullesøm. Det er også her, man kan lave sjov med effekttråd, hvis man har lyst til det. Så den ligger rigtig fin her, rullesømmen. Så det er bare derudaf. Der er 4 stofbredder, der skal rullesømmes. Sørg for at have nok tråd på, og så simpelthen hele vejen rundt om nederdelen. Så er vi klar til, at jeg skal sætte elastik på. Og jeg har klippet her en flot sølvelastik, syet den sammen, og lige lagt sømmerummet ned her. Så har jeg lavet markeringer for sidesømme og for midt for. Og de samme markeringer har jeg her på min flæse. Jeg har brugt denne her tus som Aquatrick-markeren. Den forsvinder i vand, så det ser så voldsomt ud her med blå streger på hvid stof. Men det forsvinder, når nederdelen bliver vasket. Så jeg har min sammensyning her, og den vil jeg placere sammen med sammensyningen på elastikken. Sådan her. Så jeg har ligesom sådan en runding her, jeg sætter ind i maskinen. Og nu har vi jo forrynket den øverste kant, så jeg skal ikke strække elastikken ret meget ud. Og den søm, jeg vælger at sy den på med, det er en zigzag. Helt almindelig zigzag. Den skal have lidt stinglængde, når det er elastik, den skal komme godt fremad. Der, og så vil jeg godt have den lidt smallere, ned på omkring 3 mm. Husk nu, hvis det her det er Elias yndlings zigzag søm, så kan I jo gemme den her over i hjertet, så ikke man skal indstille den hver gang. Og så har jeg så mine markeringer her, mine blå markeringer. Der var en her, og der er en her. Så de to her, det er lige mit første holdepunkt. Og så tager jeg fat bagved her, og så strækker elastikken ud til det, det skal holdes ind til her. Og så kører jeg simpelthen helt ned i kanten af elastikken, og har så cirka sådan en lille centimeter op under. Her var mit pejlemærke.
Og så finder jeg næste pejlemærke. De var der. Og vigtigt at have fat bag ved symaskinen her, så jeg ikke bare trækker stoffet mod syretningen. Så kom vi rundt. Jup. Og vi overlapper lige. Så det er jo sådan noget, man altid synes, der er sjovt, når man syr. Det her er det sidste sten, vi skal lave på denne her nederdel. Og prøv lige at se, hvad der står her. Fedt, vi nåede det. Så har vi en fin flæse nederdel. Den ser lidt rough ud og lidt krøllet ud, men det, der skal til nu, det er, at den lige skal have 30 graders finvask. Fordi så rynkerne, de kommer simpelthen til, at I kan se på den, jeg har på her. Den har lige været vasket og hængt op på en klemmebøjle. Så kommer rynkerne til at falde fuldstændig naturligt, og alle folder, der går på kryds og på tværs, de retter sig ind. Så ikke noget med at stå og stryge på den, det er der slet ingen grund til. Den skal bare lige have en skylling i vaskemaskinen. Så klar til at sy en super flot nederdel. Piskesmælden findes i masser af flotte farver. Her er nogle af de fine farver. Og forbruget er mellem 2 meter og 2,25. Det koster ikke ret meget per meter. Så det er en billig, dejlig, skøn sommernederdel. Og så pep den op med flotte elastikker. Rigtig god fornøjelse.